Ja, så er Julius Eskesen lige kommet forbi, og han har jo også spillet her mod Næsby denne aften. Skøn aften at spille fodbold lige, Julius. Ja, det var lige til den varme side, kan man sige. Ah, 27 grader, er det så slemt? Ja, det var sgu hårdt, og man manglede lidt form og sådan lidt, og en tør bane, så ja, men det var sgu fint at få nogle minutter i benene. Så lad os lige vente med formen, for du fik jo en 5-7 minutter mod Lyngby her i forgårs. I går var det den dag. Hvordan var det at komme på græsset igen på Nature Energy? Det var fantastisk. Det er det, man går og arbejder i hele skadesperioden for. Så man bliver sgu lidt emotionel efter sådan noget. Bliver glad. Så den der lige, når man løber på banen, og speakeren siger, ud af gået nummer 1 kommer med nummer Julius Eskesen. Og bifaldet jo lyrer dernede for Richard Møller. Ja, så giver det sug med. Ja, både om, fordi at, altså, når jeg løber ind, så tænker jeg ikke så meget over det. Det gør du ikke? Jeg gør mine ting, og så, så kan jeg ligesom samle det hele op efter og reflektere lidt. Så går man nogle ting igennem og kan mærke, altså, hold kæft, hvor man altså, glad for det. Så den følelse vil jeg huske i lang tid. I de perioder, hvor det måske er svært, at savnen til fodbolden har været kæmpe. Så. Men de der minutter, hvor man så løber varme op ind imellem, hvor tilskuerne ofte har sunget, at de vil have det hele hold af Eskesen. Ja. Det er dejligt. Ja. Det er dejligt med fansen. Altså, de er sgu fantastiske og støtter mig. Ja, de har selv stået derude, så ja. Du ved, hvordan det er. Jeg ved, hvordan det er. Nu ser jeg jo kampene på stadion og efterfølgende på fjernsyn nogle gange flere gange. Og så i går, når man får sat hele udsendelsen på, så er der jo blandt andet Peter Gravlund, som er i studiet i går. Og han får nævnt dig endda nogle gange. Jeg ved ikke, om du har set udsendelsen også. Jeg har sgu ikke lige fået set det nu. Det var bare hjemme og sove efter kampen, og så forberedelse. Men han nævner jo flere gange det der med, at du er en af de mest spændende spillere, og han husker dig fra KMD Cup indendørs, hvor du var fremragende. Han husker en kamp mod Midtjylland, hvor som han sagde, du var kampens klart bedste spiller. Hvor er du henne lige nu i det der forløb, der hedder, at Julius Eskesen skal op og være en stamspiller på OB Søjle en dag? Forhåbentlig. Altså mentalt der er jeg 100% fuldt fokuseret. Så mangler jeg bare... Jeg mangler selvfølgelig at ligge lidt på. Er det stadigvæk det der med at løbe tilbage? Jeg snakkede med Mads Fryg her den anden dag, der sagde, åh, ja. Nej, det er sgu ikke så meget det. Jeg vil sgu gerne arbejde defensivt. Selvfølgelig vil du det. Det kræver det for at kunne spille Superliga, men der skal noget output i mine ting, og jeg skal også have spilletid, før at jeg ligesom kan blive ved med at ligge på, så det er nok der, den ligger. Ja, det er altså min spilletid, det er det, der er altafgørende for, at man udvikler sig det sidste stykke. Så er det Brøndby på fredag. Det er ikke det værste sted at skulle hen og spille sådan oplevelsesmæssigt. Nej. Hvordan bliver det, tror du? Nu må vi se, hvilken rolle jeg får, men for holdets vedkommende, så bliver det da en udfordring. Det er et godt hold, og vi har styr på dem sidste sæson. Vi skal egentlig bare arbejde videre fra noget af det, vi har præsteret i de seneste to kampe, og noget af det, vi præsterede sidste år. Så skal vi bare tro på os selv. Ja. Og så bare stille roligt 3 point, og så er den der. Forhåbentlig. Tak for det, Julius. Selvfølgelig.